Skal vi lige sige, altså, det er Ditte. Det er Christina. Jeg har taget Ditte lidt på sengen, hun lige stået op. Kan man ikke se, men det er hun. Og jeg skal præsentere Ditte, og hun er veninde fra Bornholm, og vi har kendt hinanden siden børnehaven, og klippet hår på hinanden, og var tit op at fejde, tror jeg. Det tror jeg også. Ja, vi har gået i skole sammen, og ja, kendt hinanden hele livet. Og Ditte, hun er 36, eller 35, bliver du 36? Jeg er lige så gammel som dig. Jeg kan aldrig huske Jeg er faktisk yngre. En dag yngre. 35? Nej, vi bliver Vi er 36. 78, så det må være, hvad er vi? 13, ikke? Så er vi 35. Vi bliver 36. Okay, nej, hun bliver 25 her til februar. Ja. Så er hun uddannet i kommunikation, og har sagt sit gode job op, og har sagt ja til at lave firma sammen med mig. Fashion Resales. Ja. Så er dit tynd og smuk. Mega tynd. Og så har hun en mand og 2 dejlige unger. Jeg begynder næsten at tude. Simpelthen så latterligt. Bor i Lyngby. Og så kan du godt lide at dyrke sport. Du gør det ikke så tit mere, men du har været pissegod til sport. Så kan du godt lide at lege med dine unger. Så kan du godt lide at drikke lidt en gang imellem. Gå ud. Så kan du godt lide at se dine veninder. Ja. Kan jeg sige mere? Det er også meget fint, ikke? Jeg tror kun, vi har et minut. Ja. Okay, så er det dig. Så præsenterer jeg lige Christina. Christina, jamen det har du jo klaret. Altså vi kender hinanden fra Bornholm og har gået i børnehave sammen og kender hinanden rigtig, rigtig godt. Har været på jordomrejse sammen. Har været i Thailand og i Vietnam og i Malaysia og i Brunei, eller på Brunei. I Brunei. Nepal. Og i Nepal. Fantastisk tur. Der var vi lidt yngre. Det var i 98, tror jeg. Drak sprut af spanden. Ja, fuldstændig. Tænk, det er det, jeg husker bedst. Det gør vi stadig. Men ja, jeg har sagt ja til at starte virksomhed med Christina, og det er spændende, det er udfordrende, det er hårdt, og det er alle de der ting, som man får at vide, før man gør det. Og nu prøver vi det på egen krop, og det er rigtig fedt. Vi tror på det. Det skal nok gå. Ja. Jamen, hvad kan jeg sige om Christina? Altså, Christina er flyttet lidt for langt væk, synes jeg. Christina bor nede ved Ringsted, det er ikke så godt. På landet. Nej, det er meget skidt. Det tager lidt for lang tid at komme derned, men heldigvis har vi den her virksomhed sammen, og derfor ses vi rigtig tit alligevel. Så har jeg lavet en masse andre skøre ting sammen med Christina, og jamen, jeg tror faktisk stadigvæk, jeg har billedet af de der røde trusser. Røde trusser? Hvad fanden er det? Nå! Kan du ikke huske det? Ja, det kan jeg godt huske. Kan du huske det? Ja. Ja, det var jeg stadig ikke billedet af. Det vidste du ikke. Nej. Hvornår skal du bruge det? Det var en smuk aften. Ja, det ved man ikke. Nå. Ja, men det skal vi ikke fortælle mere om, synes jeg. Godt så. Hvad skal vi bruge pengene på vores virksomhed? Ja, men det er også bare lidt kedeligt, ikke? Jo, men vi skal også bruge den lidt på os. Men det kunne være at gøre nogle fede ting for os. Måske lidt i virksomhedsøjne med. Ja. Jeg tænkte også sådan en tanke, at jeg godt kunne tænke mig at gøre noget rigtig godt for mine bedsteforældre. De har fandme gjort så meget for mig. Ja. Jeg ved ikke, hvad det skulle være, fordi de ved at være gamle, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at gøre et eller andet. Det kunne være sådan noget, måske nogle fisk, der spiser deres fødder, eller et eller andet, de ikke har prøvet før. Okay, der er gået 3,5 minutter. Nå ja. Ja. Det kan være, at vi bare skal... Det er også. Ja, det er også. Ja, og det er så konklusionen. Vi har det lidt svært ved at fatte os i korthed, ikke? Vi ses. Hej.